Hi, Emma. Hi, Miss Kerr. Far og jeg skal skilles. Vi skal skilles, fordi at far han gerne vil være en kvinde. Emma var pappa が大好きだった. Jeg har altid haft det sådan her. Hvorfor fik du så overhovedet børn? Hvorfor? Thomas har sagt, at hvis Emma kom i dag, så ville han ikke komme som kvinde. Mamma var partner og kajsjå. Jeg har besluttet mig for, at jeg gerne vil hedde Agnete. Jeg synes, Agnete er et godt navn. Onee-chan var 上手に受け入れたけれど. Hej. Jeg har også en lille gave til jer. Jeg kan jo ikke lide pink. You have such beautiful daughters. Thank you. Like mother, like daughters. Skat, glem dine støvler. God kamp. Nej! Hej, Emma. Hvordan har du det? Nu er det en tvivl for at død. Emma, du vil altid være vores far. Når jeg ikke er her. Sono ai wa zutto kawaranai. Hvad? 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 Hvad?